Ja, vi hilser jer alle sammen til årsmødefesten her på Jørgensbystolen. Vi, det er Nødslige Distrikter, Tarup Distrikt, Engelsby, Sankt Jørgen Mørke og Sankt Jørgens Distrikter. Ja, efter dette års årsmøde 2018, velkommen til Sydslesvig. At vi er mange fra Danmark, der kommer herned. Også lidt forskellige, ikke bare i højde, men også i drøjde og på mange andre måder. Det er vigtigt, at vi kommer, og det siger I jo også. Jeg skulle hilse at sige, hvis det kan interessere nogen. Det var også godt, hvis der kom lidt flere sydslesviger i Danmark. For sådan ligesom at forklare, hvad det er, det går ud på det hernede. Jeg var hernede for en 14-dages tid med to børnebørn, og de fik, om jeg så må sige, hele armen. De fik Dybbøl, og de fik Sønderborg, de fik Slesvig, de fik Dannevirke, og de fik Istedløven, og de fik nogle børnehaver og nogle skoler. De var heldigvis meget mere forvirrede, da de tog hjem, end da de kom herned, men de havde godt af det. Og så en ting til sidst. Jeg siger altså, når I siger velkommen til Sydslesvig, så siger jeg tak i lige måde. Der er mange danskere, der vil have glæde af, at I kommer derop, ligesom vi kommer herned. Godt årsmøde. Jøbekor. Jeg skal nok lige give det hand over de store mikrofonanlæg, men alle dem, der er heroppe, I ved besked, mikrobandet, det er Jøbekoret, der starter med deres sang og det, vi har øvet til i dag. Og det tyder sig over i denne bugt og strand. Thank you.
Du musst einmal Hallo sagen. Hi. Ja, hi, hi. Na gut, ausnahmsweise. Så hjertelig velkommen til jer alle sammen. Jeg er jo oppe fra årsmødeudvalget, og vi har i de sidste mange år altid udgivet nogle årsmødemottoer. Og vi synes, vores årsmødemottoer de har været lidt i flæng af hinanden, sådan at de faktisk giver mening over en række år. For et par år siden, der kaldte vi årsmødemottoet Sydslesvig vi kalder, så kom det Sydslesvig, hvad rager det mig, eller hvad rager det dig? Fornyelse skal der til, og i år er det så velkommen i Sydslesvig. Musik.
fået vores familie. Vi har fået vores venner. Vi har fået vores naboer. Og så har vi minsanten af alle ting også. Vi, der hører til det danske mindretal. Vi har fået et folk og et fædreland, som er vores, som vi kan kalde vores, og som vi uden frygt kan være stolte over, glæde os ved, hejse flaget for, det smukkeste, der findes i hele verden. Og så er det, at takken til Gud bliver noget andet end bare sniksnak. Pludselig er det noget, der rammer en i hjertet. Hvem har nogensinde set flaget blive hejst og vidst, at det var mit flag, for det var mit folk, og det er mit land, uden at føle? Var det stolthed, jeg sagde? Et stik i hjertet over alt det, som vi har fået. Det er godt årsmøde vejr. Ja. Jamen det her i dag også. Til at gå de to kilometer? Ja, det er jeg altid klar. Jeg er klar til alt, altid. Er du klar, Frank? Til at gå de der 2 kilometer? Ja, det er 2 kilometer, ja, cirka. Ja. Det klarer vi nok. Ja. Thank you.
særlig velkomst til statsminister Lars Løkke Rasmussen, ministerpræsident Daniel Günther, herzlich velkommen, og overborgmester Simone Lange. Årsmødets motto er, velkommen til Sydslesvig, og velkomne skal I være alle og en. Velkommen til friluftsmødet i Flensborg 2018, som jeg hermed erklærer åbent. Velkommen. Danmark og Danmarks Folketing på banen her i Sydslesvig for at spille sammen med det danske mindretal. Og det er vi meget glade for her i Sydslesvig, som ikke er det helt ukendte land mere. Men lad os synge den første sang, fællessang, I alle fået den her, det ukendte land. Værsgo. Hvis man skal være kansler i Tyskland, så skal man hedde Angela Merkel. Hvis man skal være statsminister i Danmark, så skal man hedde Rasmussen. Poul Nyrup Rasmussen, Anders Fogh Rasmussen, Helle Thorning Rasmussen. Ja, sådan lidt med lidt dansk humor. Og selvfølgelig Lars Løkke Rasmussen. Tak for velkomsten. For jeg må sige, at gå i optog med garder og folkedansere og spejder og FDF og alle de andre, det er i sandhed en dejlig velkomst. Flensborg ligger i Tyskland, men byen er jo også et lille stykke Danmark. Vi har ikke alene en fælles historie og en fælles fortid. Vi har også en fælles nutid og en fælles fremtid. Folk på gaden taler dansk. Det har jeg lige oplevet. Og det er jo ikke danske turister på weekendture, ikke dem alle sammen i hvert fald. Som dansker kan man gå ind i en butik og tale sit modersmål med ekspedienten. Også tyskere står over i dansk. Det er imponerende. I det hele taget hersker der en varm og imødekommende stemning her. Rum til at være dansk, frisisk og selvfølgelig tysk. Det at danskheden har rum til at blomstre syd for grænsen, det er fantastisk, og det er også udtryk for et helt unikt venskab, en dyb respekt og et godt naboskab mellem danskere og tyskere. For 98 år siden afgav den daværende venstrestatsminister Niels Neergaard et løfte til det danske mindretal. De skal ikke blive glemt. Det løfte har skiftet danske regeringer stået ved og genbekræftet, uanset partifarve. I de følgende årtier arbejdede Danmark og Tyskland frem mod den fulde ligestilling, som vi har opnået i dag. Vi har i fællesskab fået skabt en dansk-tysk mindretalsmodel, som vi alle kan være stolte af. Og det viser, at et mindretalsproblem kan løses på fredelig vis. Modbilledet til det, det er jo skræmmende, og desværre langt mere udbredt. Tænk bare på Balkan i 90'erne. I et mørke af borgerkrig og etnisk forfølgelse bærer I faklen frem. Fredens fakkel, frihedens fakkel, folkeoplysningens fakkel. Alle jer, der rejser frem og tilbage over landegrænsen mellem hjem og arbejde, er med til at knytte de stærke bånd. Og jeg ved jo godt, at I ikke ligefrem jubler over grænsekontrollen. Det gør jeg heller ikke selv. Men i en verden med terror, med uro, med migration, har vi på linje med andre lande, blandt andet Tyskland, måtte tage vores forårsregler. Og jeg vil gerne sige tak til jer, for I klarer det bøvl, det kan betyde i hverdagen. Jeg glæder mig også over alle de unge, der tager en uddannelse i Danmark. I benytter jer af, at alle de danske uddannelser ligger åbne for jer sydslesvigere. I nyder godt af særlige SU-regler, og I styrker endnu vigtigere jeres bånd til Danmark. Daniel Günther er også med til årsmødet i dag. Det er jeg glad for. Vielen Dank, Daniel. Det vidner om en stor respekt for det danske mindretal.
100-året for Sønderjyllands Genforening med Danmark. Jeg ved, at mange af jer allerede er godt i gang med forberedelserne, og jeg synes, at vi skal se 100-året som en anledning til at se fremad. Einladung an Lars ausgesprochen habe, gemeinsam mit mir zusammen zum Spiel noch dazu zu kommen, um persönlich auch in der Halle mit dabei zu sein. Ich hoffe, da haben Sie Verständnis für, aber wenn wir die Chance haben, deutscher Meister zu sein, dann muss der Ministerpräsident dabei sein. Und wenn so eine tolle deutsch-dänische Mannschaft spielt, der dänische Ministerpräsident auch. Ich hoffe, Sie verstehen das. Grenzziehung nicht die Köpfe eingeschlagen haben, sondern dass sie durch eine Volksabstimmung entstanden ist. Und das, glaube ich, können wir fröhlich auch nach draußen tragen, dass diese Situation ist, wie sie ist. Und dass man sich hier als Däne, als Schleswig-Holsteiner fühlen kann, dass beides auch miteinander vereinbaren kann, auch das ist keine Selbstverständlichkeit. Und deswegen wünsche ich mir, dass dieses Symbol, dieses Signal auch von diesem Fest ausgeht. Dass wir das gemeinsam nach draußen tragen. Ich bin stolz, dass ich heute mit dabei sein darf für diesen kurzen Augenblick. Und ich finde, es ist wirklich, das darf ich auch nochmal sagen, eine besondere Ehre, dass der dänische Regierungschef hier heute mit dabei ist. Das ist keine Selbstverständlichkeit. Ich glaube, das letzte Mal war es 2002 der Fall. Von daher nehmen wir das als besondere Ehre. Danke, dass ich heute mit dabei sein darf und ich wünsche allen zusammen eine tolle Veranstaltung. Vielen Dank. Dejlig lavkage. Mælte gode Sydslesvig. I må meget gerne kigge på det og skrive lidt videre på det. Det er en af de mange ting, man kan gå i gang med nu. Men først, når man har sunget en sang. Vi er nemlig klar med FDF-orkesterne. Og vi er klar med Mie og Lene fra Cornelius. Skal vi ikke give dem en lille hånd her? Mie og Lene fra Cornelius Hansenskolen. Og så synger vi, man må trække en grænse. Alle sammen. Hver en. Værsgo. Bibliotek som skaber rum for udveksling og fælles aktiviteter og som byder på bibliotekstilbud på begge sprog. Og der findes god eksempel nord for grænsen for sådan en model. Og når vi snakker fælles projekter, så er arrangementerne rundt om 2020 var der feires Jubiläum vor Grenzeausstemming in 1920. Weil sie in Ausstellung am Kring ermnet, sondern gerne wie etablier hier in Bühnen.
så tingene går den rigtige vej, og jeg er sikker på, at det danske og så fremover vil være sydlige byen. Og giver os chancen til at profitere af hinanden og fejre vores grænseløse fællesskab, som vi gør her i dag. Mange tak! For meget larm kan ikke høre dig ud. Kærligheden kalder nu, i nat kalder du. Jeg finder dig, jeg ser dig for mig, selvom jeg ikke kender dit navn. På dig, jeg kalder på dig. Jeg kalder på dig. Jeg kalder på dig. Jeg kalder på dig. Mange tak. Så sker der noget meget spændende nu. Det er en vandrepokal, kan jeg så sige, inden I kommer for langt væk med den. Næste år, nej, det er så, vi skal videre nu med det her store flagprojekt. Men næste år, der kan det være, at pokalen kommer videre. Nu skal vi synge.